elske og ære hende, og leve med hende både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad. Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Anja Poulsen, vil du have Viktor Knudsen, som hos dig står, til din ægte mand? Du skal bare svare ja, skat. Ja. Nej. Nå, det var det. Farvel, Victor. Det var sjovt, men ikke sjovt nok. Jeg håber, du har nydt de sidste 10 år, men jeg må videre. Det kan du godt forstå. Ikke basemand. Jeg troede ellers, det hele kørte. Godt nok ikke Villa, Volvo og Vorse. Hej, Larsen. Sådan mere hver vores cykel. Slet ikke Villa. Og så Bipsa. Larsen havde også været lidt mogen. Lige siden han fik en pris af alt for damerne. Larsen, du er en forgangsmand. Alle kvinders helt. Du har valgt at prioritere de bløde værdier og lave en arbejdsplads, hvor man må skifte ble og varme babymusen. Du ved, at machomanden hører fortiden til. Ja tak, tynde skiver, Master Frigjort. Ui, Larsen. Roser dig? Så vil jeg fandme med noget svin til jer hende da. Derfor får du den gyldne sutteflaske. Det er ikke noget, I har set mig trykke i bladet, som sådan er. Det kommer i det store påskenummer. Nå, gør det. Nå, gør det. Altså, i selve påske? Ja, nå. Og Anja var ved at bygge sit eget reklamebureau op. Og cykle selv rundt og besøge sine kunder. Eller, nå ja, sin kunde. Okay, så I kommer i Sydhavnsposten, og... Anja, vær helt flad. Sindssyg mand, far. Livsmisstyrelsen. Ja, kom og giv os sur smiley. Sur smiley? Der er lige købt ugeluftning. Meget, meget dyrt. Ja, okay. Men Anja. Hjemmelavet ruller. Ikke et konserveringsmæler. Prøv at se. Det ruller for 1000 kroner. Mm. 1000 kroner. Jeg havde foreslået hende at finde nogle kunder, som rent faktisk betalte. Men hun ville gøre det på sin egen måde. Næste gang, ikke? Der vil jeg gerne have, at I betaler. Sin helt egen måde.